Hver fortælling begynder et sted. Og nogle gange er det stemmen, der gør forskellen. Jeg er Martin, voice-over-skuespiller med over 10 års erfaring. Jeg giver liv til historier, fra filmtrailere til reklamer og karakterer, man husker. Uanset om du har brug for en varm og troværdig tone, en skarp og selvsikker levering, eller noget midt imellem, så tilpasser jeg min stemme til din vision. For det handler ikke bare om at blive hørt, men om at blive husket. Lad os skabe noget, der står stille. I en verden, der aldrig gør.